Goddag YouTube, og velkommen til min nytårstale og 2019 tæt på 2020. Er det faktisk, vi ønsker, hvis jeg kommer til at rykke mig, så får den der lige i hovedet. Og jeg har altså to lamper lige bag min kamera. Næsten lige tunet på face. Men allerførst vil jeg sådan lige sige, at det her er svundet op på notat, så derfor gav jeg huske det til at bare stå og bluffer så. Og jeg ved godt, at det er meget møgne, jeg ved godt, at det er snøft, jeg ved godt, at det er hurtigt. Relax, jeg er godt klar over det. Jeg ved godt, at det kan gå til lægen. Der er mange ting, man burde kunne tage med, men det er det handsker om. Jeg går lige tilbage igen. Allerførst vil jeg lige sige, at jeg synes, hvis man har lyst til at se den her video, så ok. Men hvis ikke, så okay. Hej, wow, ja. Er du et barn mellem 3 og 14 år, så til lige stille. Den er for alle, altså det vil jeg simpelthen sige. Jeg siger, så vidt jeg siger, den her noteret igennem, så er det ikke noget. Så er det i orden. For min synsvinkel. Jeg ved ikke, hvordan det var jeg synsvinkel. For min synsvinkel er en fin. Nå, tilbage igen. Og hvis I har noget, eller gerne vil fortælle mig om denne video, så skriv. Hey Joachim, hvad er det, vi hører? Men om du så vil høre det. Pas, jeg ved det ikke. Siger, hvad er det, vi hører, Joachim? Og så vil jeg lige sige, at jeg er... Når man måske tænker... Er du egentlig en dansker? Prøv at, jeg er født i 1995, jeg er lige blevet 24 år, og jeg er født og opvokset i Danmark. Så ja, jeg er dansk statsborger. Kan I se, hvad der står her? Er det ikke en dansker? Gud så! Men endnu et år er gået, snart ser vi frem til et nyt år. Håber vi får et godt år. Men det kan kun fremtiden vise. Go to bed, Salem? In a minute. I'm having a staring contest with the cat across the street. Det eneste vi kan nu, det er at se tilbage på et gammelt år 2019 med et par gode oplevelser, og selvfølgelig også nogle par dårlige oplevelser. Men det gode, det der år 2019 her startede selvfølgelig godt ud. Men så igen ikke helt. For allerede dag 2 tidlig om morgenen skete der svært noget. På Storebælt, på Lavbroen, hvor 8 desværre mistede livet. Jeg kondolerer. Jeg føler med ham, at det er trist. Men ikke nok med det, så har jeg læst mig frem til, og hørt radioen, både læst og hørt, at der er et sted i Danmark, hvor der åbenbart er mange, der har begået selvmord. Det er lige, jeg hælder ikke, det er ikke det, jeg er inde på. Jeg synes bare, at det er synd, at de begår selvmord. Altså, det synes jeg, men nu har de så til, nu har de heldigvis tænkt sig at gøre det bedre med det, jeg vil ikke det færdigt hele, men det er i hvert fald gjort det bedre med, hvor man kan ringe til livslinjen eller prøve eller en, for at gøre det bedre, og det synes jeg, der er super sejt og godt gået og godt tænkt, men det er kun, men hvornår det er klar med det, det kan kun fremtiden vise. Og jeg håber, det kan lade sig gøre, at få den befolkning til at falde, fordi man har gjort noget forkert. Men for at simpelthen den dårlige trykker, det er bare lidt trist for den person, der kommer kørende, vil jeg sige. At det skal have det sådan. Så... Ja. Jeg kondolerer, at det skete. Og jeg føler med dem, der har den tristhed i kroppen. Hvad er det? Hvad er det så sket for mig i år? I det der år 2019? Nu skal jeg tænke tingene tilbage. Nu skal jeg tænke tilbage. Faktisk ikke. Altså, det har jeg ikke gjort, men så godt op. Og 2019, en af de bedste videoer, der er hittest lige nu, er en video, der hedder Ting, jeg ikke forstår med piger. Det er en af de mest hitteste videoer. Ting, jeg forstår med piger. Eller ting, jeg ikke forstår med piger. Det gør jeg stadigvæk ikke noget. Nogle gange forstår jeg det heller ikke. Men nogle gange forstår jeg heller ikke også fyre, så 50-50, ja. Så kom turen til Moshow i Herning i februar måned 2019. Så lige en tur til MPH. Jeg skal også forhåbentlig igen næste år. Og så var jeg lige en tur ind på Hernings gamle postseminat, som jeg lavede om til både skatecenter, og der er sket mange andre ting derinde. Der var også noget PC derinde. Der var jeg sådan en kig gang. Og så skulle jeg selvfølgelig også lige den person, jeg har set op til, da jeg startede i den, som jeg ser ham stadigvæk. Jeg tror, det er 3., 4. gang, snart 5. gang, jeg har mødt ham. Nemlig, mine damer og herrer, nok en af Fyns, synes jeg, bedste YouTuber i DK, Rasmus Brohave.
Netop. Rasmus Brohave i just i MCH. Ikke så mange bukser, men MCH. Det var meningen, at vi skulle gøre en solsøg, når vi kom ind i kongesalen. Fordi det var samtidig med MGP. Derfor var det ikke lige så mange. Nå. Eller må det så ved, mange af jer godt kan lide mini. Eller modern tog. Så derfor kom der lige en tur til Hamburg Mini 20 rundtlag. Nu hørte de ud, så det skal vi også ned og opleve på et tidspunkt. Så kom turen til Freedom Ice Gate. Og det er altid en et oplevelse, hvad jeg synes. Næste gang, der tror jeg, at jeg måske prøver at finde ud af, om jeg skal prøve at lade stå på rulleskøjten i løbet af næste år. Altså noget side by side rulleskøjt. Jeg er ikke rigtig der lige nu. Nej, side by side, det er det, jeg bedst kan. Fordi så passer jeg også lidt bedre på balancen og passer på min kæbe. Så kom den mulighed, som der er utrolig mange, der er ventet på. Godt om vi er lidt forsinkelser. Desværre det er det smag roligt, men letbanen, den kom til Reno. Godt nok i regnvejr. Men det var en tur værd alligevel. Og så kom den dag, jeg på en måde havde set op til, men jeg sad så højere op nu. Hvor vi endelig ramte 3.915 følger. Vi gik fra 2.800 til 3.915 på under 2 timer. Det eneste jeg gjorde, det var at jeg stod et sted og sagde, hey, husk lige på min, sagde på min Snapchat, ligesom, hey, husk nu lige at gå ind og følge mig på YouTube. Og det sagde jeg på et tidspunkt, få timer mere senere, så var jeg over på 3.000. Jeg ved ikke helt, om det passer, fordi samtidig steg over 1.000 mennesker fra 2.800 til 3.900. Så faldt min visninger desværre også, men jeg laver de her videoer ikke bare for at sige, hey, se, jeg kan lave videoer, nej, jeg laver det der queenskin der. Jeg går måske ikke så meget ind i YouTube-videoer, som mange andre gør. Jeg laver de videoer her, fordi jeg kan lide dem, og hvis I ikke kan lide dem, så er det i orden. Der er lidt nogen, der siger, skal se dem, men det kunne være rart alligevel. Det er sådan lige lidt boble op. Så hvordan kan du dog sige, at du ikke er tilfreds? Og når det er kort tid efter, vi har 3K følger, så ramte jeg sgu også lige 3 år som YouTuber. Og 2019 ramte 3 år som YouTuber. Jeg synes, så er det 2016. Uha. Så er man det. Jeg havde næsten lige været i Hamburg en dag. Men det var for noget tid siden før det, der var det, jeg kom til at snakke med nogen, som vi foreslog sammen. Skulle vi ikke tage en tur til Hamburg? Jeg ville foreslå, at vi skulle tage en tur i udlandet. Jeg sagde det godt. Jo, men jeg skal da næsten lige til Hamburg. Hamburg, hvad skal der? Jeg skal ned til min 20 wunderland, og det er 3/4 i hjertet. Og jeg har været nede engang og set flere ting. Skal vi så tage til Hamburg? God idé, det blev sluttet. Jeg vil godt have delt om en gruppe. Nogen boede på hotel, nogen boede på camping. I campingvogn, nogen boede i hotel, nogen boede på en familie. Og jeg var den heldige og sov telt. Nede i Elben. Campingplads. Det var sådan et fint sted. Så ja. Og det var sådan med lidt venner og familie. Og så skete noget, som jeg helst ikke vil uddybe. Men jeg kiggede så meget. Jeg tog derned næsten som den. Jeg var ikke den eneste, som var single. Der var mange andre, som single. Men jeg tænkte hellere, at mit hjerte det føler, at den person havde brug for at snakke. Ikke om kærlighed. Og så kan jeg lige blive det smule. Men jeg var der som ven. I'm in love with her, okay? And when you love someone, you don't stop ever. Men tilbage til DK igen. Så var jeg også ude at køre en tur med emyr. Ikke bare én emyr. Nej. To styks emyr. 1101 og 1135. Som var nyrenoveret og nymalet. Emyr 1101 var i den stand. Eller var malet den. Eller den havde ikke nogen frontnummer på. Det tror jeg heller ikke har nu. Det skulle se ud som dengang, at Danmark de fik den. Dengang den kom. Og MU11 er faktisk den eneste, så vidt jeg vil få vidninger, er den eneste, der har en tyfon på sig. Der er ikke ret, jeg tror ikke, der er ret mange, eller andre, der nogen har det, en tyfon. Jeg ved ikke helt, hvad det lyder, så jeg vil ikke sige det ud, men den eneste har en tyfon. Så blev det sommerferie.
Så var der mange, der blev student. Jeg kan enten vælge den her hat, eller jeg kan vælge en anden hat. Jeg kan vælge mange forskellige hatte. Men nej. Det var det samme ferie, så jeg tænkte, jeg vil lave en studenterhue-regel. Og det lavede jeg så godt. Jeg ville måske de andre regler, fordi jeg blev ikke klassificeret nok til en eksamen. Mærkeligt nok, jeg har sat det før jeg siger det igen. Jeg kan tage kørekort til bil, jeg kan kørekort til gaffeltruk. Og det var den eneste klasse, der gjorde det. Jeg kom ind i en klasse. Ja, allerbedste! Ja, det var en god klassekammerat, jeg havde og fik dengang. Men jeg er ikke klassificeret nok til en eksamen. Når jeg både kan tage kørekort til det, og var en af dem, der var længst tid i praktik inden stederne. De andre, der var selvfølgelig nogen, der kom over og kiggede. Men de ville ikke. Hvad der skete med dem? Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at jeg var den, der var den længste tid. Så vidt jeg har fået at vide. Om der er en, der har været længere tid siden sidst, det ved jeg ikke, og jeg er også lidt glad. Men jeg kan stadigvæk godt lide mine gamle klassekammerater og lærerne og arbejdspladserne. Dem jeg var på, jeg kan rigtig godt lide dem stadigvæk. Jeg snakker stadigvæk med dem. Ikke det? Nej, jeg snakker stadigvæk med dem, Poul. Så prøvede jeg at lave mad i køkken. Måske gik det ikke helt så godt, men det kunne reddes. Det var burger, jeg kunne tage at brænde det på, men det kunne reddes med noget toast eller brød. Så kom Hernings Folkeblads jubilæum. Det skulle selvfølgelig fejres. Så der var lige en rundvisning herinde, og lidt rats, pølser og brød og cola, det du kunne dig, det du kan spise, værsgo. Og så kom selvfølgelig Vildbjergkop. Det er altså en perfekt tid, hvor der kommer mange mennesker, rigtig mange mennesker, både piger, kvinder, damer og drenge, mænd og fyre. Der kan man sgu til Londres, men der er mange mennesker. Så tænkte jeg, at det var tid til at tage en tur østpå. Så jeg startede min tur selvfølgelig med at køre til Kolding. Og så kørte jeg derefter til Fredericia. Derefter til Vejle. Der kom jeg ind om videoen derfra. Så kørte jeg til Aarhus. Og så kørte jeg hjem. Så tog jeg lige kort tid efter en tur til Aalborg derefter. En dag. Så var der sgu også lidt en mulighed for, at man kunne ud og køre med damplokomotiv mellem Silkeborg og Ry. Så den sagde der selvfølgelig også lidt på, og så tog jeg med den. Kort tid efter, så var der selvfølgelig også en mulighed for at komme fra Odense til Aalborg. Og til Limfjordsbanen, og til Lindholm, tilbage til Aalborg, og tilbage til Odense og sige tak for en live tur. Jeg håber selvfølgelig, kommer flere ture næste år. Måske ikke lige med den her på, for jeg har en anden hat, men det var lige den eneste forfølgning. Så tog jeg lige igen en tur til København. For at opleve Friday Night Skate. Men dagen efter Friday Night Skate, den 13. September. Fredag. Ulykkesdag. Ja. Så var det svært en afskedstur med S 736. Jeg tror, der var noget med, at 734'eren, den er ved at blive renoveret. Og jeg ved ikke, om jeg måske kunne se i videoen der med 736, det var den, der var med i en James Bond video. Jeg tror, jeg sagde forkert, jeg tror faktisk, det var S-734'eren, der var med en James Bond video. Hvor han var over i England, med cirkus og noget. Så. Det var fra København til Helsingør og tilbage igen. Men hvornår han kommer på museum, det er jeg ikke klar over, men når han gør det, så vil jeg selvfølgelig ned og se til den. Og sige tak for en god tur til den. Men afskedstur, det kom der. Og vi havde indsættet 14.01, lige i røven næsten. Men så kom vi så hjem derefter, og så skete der selvfølgelig noget helt nyt. Nyt for mig, og det er et spring. Og det er et noget, jeg har været glad for, glæder mig til. Så ja. Og så kan det måske ikke have så mange ting op væk, ligesom lige når der kun er én sådan en der. Og så er der lampe af mig, og så er det en anden melder herovre sådan en. Som jeg kan tænke på og tænke, det er jeg glad for. Men så springer vi frem til nu, hvor jeg er her og tænker frem til den dag, vi er ved nu. Og tænker igennem alt det, vi har oplevet, og hvad vi må komme til at opleve i det nye år.
Der er jo selvfølgelig nye regler, men selvfølgelig hun bliver ældre. Der er også der er nogle regler. Og især YouTube, de har lavet nye regler, dem skal jeg men også lige huske at læse igennem. Inden med alt det, vi har oplevet her på YouTube, så skal vi også lige huske på alt det, vi har oplevet, både på Snapchat, Instagram, og TikTok og Threads. Eller hvad vi ellers bruger af medier. Jeg ved godt, det har været livestream så meget på Threads. Jo, men ja, det kommer måske ind til næste år. Jeg har fået at vide, og så har jeg også fået at vide nogle venner, at jeg for eksempel er deres lys. Det er rart. Jeg er ligesom alderen. Jeg er mig selv. Og jeg har mit gode gåpåmod. Det kan jeg godt lide. Så der er sket mange ting. For eksempel det er igen lige ved jul. Bare en julegave. Nej, så er jeg fri for at købe andet, og så skal det ud og byttes. Men nu er det også både familie og venner, det drejer sig om. Altså, ram en, at man kommer til jul, det er nok, fordi det er det, det drejer sig om. Når man er fire, der har det op på samme tid, det samme sted. Så det skal nok blive en god dag. Det er... Og igen for eksempel, jeg er lige blevet 24 år, så der er jo kun et år til, jeg bliver 25 år. Så jeg skal have kanelen næste år. Jeg har nogle planer. Plan A, blive hjemme, plan B, rejse. Men hvad sker der ude i fremtiden? Ja, det kan kun fremtiden vise. Jeg håber, at at vi alle hver for sig kommer godt igennem det nye år. Og jeg håber, at vi alle får et godt nyt år. Og især til jer, der går i byen. Pas nu på jer selv. Især fordi, at man siger julen, eller nytårsaften, når man siger, at julen er et dyrt år. Ja, nytårsaften kan også være et dyrt år. Fordi, ja, der er mange ting. For eksempel, nu er det bare nogle ting, jeg har observeret. Alkohol, for eksempel. Og måske hvis man har fået fat i en smuk pige. Og pas nu på, at I ikke laver en forkert fejl. Pas nu på med det. Og husk, man kan også blive fake love. Altså fake, vel der skal sig en pige. Og så få en pins hjerte. Og så dumpe hende. Det vil jeg kalde for fake love. Æbler og kerner, piger har hjerner, guitar og streng, men hvad fanden har dreng? Men hvad så hvis man virkelig føler love? Men så husk på, at du er som den er, og hvis personen, den modsatte person, ikke kan se det, men siger nej til det. No, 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 no. Så ved personen ikke, hvad den person er gået glip af. Jeg har tit oplevet det. Og jeg har også været single i 5-6 år. I've been single for 3 years and every winter it sucks. Så nogle gange kan det godt føles, at man har løbet imod en dør i nat. Du er måske heller ikke ligesom mig. En af dem, der har været på et skib. Om et år, skuden er lille, faren er stor. Glemmer ret godt det her, ikke også? Ja, det er en anden matros, jeg ikke har fundet på genbrug. Nej, min hår er stadig fest. Og hvis du skal køre hjem, så pas nu på, at jeg skal hellere sørge for en, der kan hente dig. Fordi der sker altså også trafikdrab, når man har drukket. Det kan man få meget, der har drukket, men... Jeg ved, hvad jeg mener. Jeg er et dodger. Og husk nu også, at du også lige skal huske sådan en alarm, så du kan komme op om morgenen, og ikke sådan kommer lidt for sent. Så husk at sætte en alarm. Men ellers synes jeg, at det år skal fejres.
lidt cola igen. Jeg elsker cola. Jeg drikker ikke alkohol. Det gør jeg ikke. Jeg kan godt have smagt det. Jeg smagte det sidste år. Til nyheder. Jeg ved ikke, om vi gør det igen i år. Men i dag skal jeg se, om det her cola her kan være i den her kop her. Eller glas. Jeg vil sige skål. Og tak for et godt år. Og 2019 er slut. Jeg håber, vi kommer godt ind i god år. Nyår. Og vi får mange gode oplevelser. Og mange videoer, der er godt nok lange. Men jeg arbejder på at lave videoer. Lave dem så gode, jeg kan. Måske lige det bedste. Men man kan ikke forvente andet ting, men der har et nyt års ønske. Og det er, at jeg ikke skal have kanel til næste år. Og det er fint nok. Derfor vil jeg bare sige, godt nytår. Og pas godt på, hvad jeg selv lød. Gud bevare Danmark.